Hej folken, så er der kommet flere pakker her i dag. Jeg husker nok, at jeg havde vist den nye skærm, jeg havde fået i går. Og nu har jeg fået to pakker mere, som der er det sidste, som jeg mangler for at gøre mit setup færdigt. Så først så har vi en pakke lige her. Det er sådan en bare en normal en. Der er de her lidt kedelige pakker, så bliver fat i det. Og i den ligger der et, jeg mener det er, det 3 meter HDMI-kabel. Jeg skulle nok kun have købt 2 eller 2,5, men jeg turde ikke helt at satse på at købe for lille lidt. Så jeg købte et, der var 3 meter. Det skulle nok være fint nok. Det er også det eneste, jeg manglede for at kunne sætte skærmene til. Det er også derfor, jeg ikke bare har sat skærmene op allerede i forvejen eller sådan noget. Fordi jeg mangler et 3 meter HDMI-kabel eller lignende, for at kunne nå fra mit grafikkort hele vejen over til skærmen, der kommer til at stå rimelig langt væk fra computeren. Derfor der skulle jeg fatte sådan en. Så nu har vi HDMI-kabler, så nu har vi mulighed for at sætte de. Og det skal sige, når jeg køber HDMI-kabler, lad være med at bruge 500 kroner på et HDMI-kabel. Det her kabel har kostet 70 kroner plus fragt, cirka. Og de er normalt i helt fin kvalitet. Altså selvfølgelig, der er ikke noget specielt ved dem, men der er ingen grund til at betale 500 kroner for et HDMI-kabel. Ikke ved mindre, du skal hen og have 5.000 meter kabel eller andet, så kan du slet ikke betale sig. Det med, at du har nogle HDMI-kabler, hvor du giver, hvad er det, nogle koster 900 kroner for 3 meter, det er så rip-off. I kommer til at fortryde det så meget, fordi det kommer ikke til at se bedre ud. Det er digitalt, så der er ikke ret meget forstyrrelse, der er ikke så meget forstyrrelse, det kan gå i gang med det. Problemet er mere, når det begynder at blive meget, meget mange lange kabler, så kan der ske forstyrrelse imellem selve forbindelserne internt i kablet. Det er med, at det her problemet ligger, og derfor så bliver det så skærmet endelig vist og sådan noget shit. Hvad har du ikke brug for på 3 meter? Så skal dit hus godt nok være noget lort fyldt med radio emissions og sådan noget shit. Nå, anyway. Her til det mere spændende. Men det er det, mit kabel ikke så spændende. Det her er det, der skal sørge for, at hele min monitor setup kommer til at stå sammen. Det her er en fod til den. Den vejer 10 kilo, så den er tung. Og ja, de koster så også 1,5 kilo i penge. Altså de koster 1.500 kroner sådan en her, hvis du skal købe den uden for tilbud. Så det er noget dyrt noget. Men man kan så også mærke, at der er noget i den. Så det bliver spændende at se, hvordan den her ser ud, hvordan den er og sådan noget. Og den ting, jeg også blev nysgerrig med, det var meget den buer og sådan noget. Sådan, hvor meget min skærme kommer til at bue. Jeg vil gerne, at de buer en del og sådan noget. Men lad os da prøve det. Åbne op. Det er spændende. Hvor åbner vi så henne? Her eller hvad? Jeg har set papkassen, var sådan voldbollet af at komme igennem posten. Det skulle gerne være lavet af et ordentligt metal, det her. Det er sjovt, de leverer en boks i en boks, som kommer fra det originale firma. Så firmaet har en boks, som kommer i en boks, og så bagefter har de... What the... Okay, det er så heldigt for dem. De slipper for, at folk skulle skaffe sig af med den her bag. Bum bum. Her har vi den så. Og vi kan se, det er et LCD disk mount, og det er til, selvom den her er lavet til at kunne håndtere 13-17 tommer skærme, eller 27 tommer skærme, men for 27 tommer kan du kun have to skærme på. Og hver eneste skærm, de kan manages individuelt, og så kan du så, du kan se, at vi kan swivel den en lille smule, så vi kan tage en lille smule frem og tilbage, og sådan noget, så vi kan sørge for, at de sidder sådan rimelig lige. Og den kan tage en, jeg mener det er en total holdevægt af 10 kilo, hvilket er det skærm der, det vejer ikke 10 kilo. Så det her, det skal nok blive sjovt lige at se lidt af. Lad os da bare få åbnet for det. Jeg tror det sådan, den skal ligge, når vi åbner den. Så her har vi en masse fine ting. Det
bliver nok en af de der krydsbare. Oh. Der har vi selve foden. Det er den, det er, fordi man kan tage den op og ned. Så det er selve metalstangen, som den kører på. Shit, den er stor. Man kan så også godt mærke, at der er virkelig noget til det her. Det er rimelig kraftigt, det her. Den her var jeg lidt vanvittig skæv om. Der er nemlig lidt et problem. Det er, fordi det her, det er jo noget en fod. Det kan jeg godt regne ud. Når der skal stå tre skærme på samme fod, så skal foden være ret kraftig. Og mit bord er kraftig nok til at kunne håndtere det mere. Den plade, det står på, den sidder fast direkte i metallet. Så det er ikke sådan, at den sidder, kommer til at sidde sammen med to hængsler eller sådan noget. Det er sådan to bolde, der går igennem en træplade. Så det er fint nok. Problemet er bare hullet, der I kan se i mit bord, det så jeg nok i sidste video, er kun 30 cm. Den her er 31,4 cm bred. Så jeg skal hen og flytte bordpladen en lille smule. Men lad os så prøve at åbne den her. Jeg tjekker bare lige, om den tilfældigvis passer uden at skal ændre noget. Jo, det gider jeg ikke engang tjekke, for det kan jeg allerede se nu. Det gør den ikke. Den er for stor. Og den er sgu tung, den her. Den vejer i hvert fald 2 kilo eller sådan noget, så der er sgu noget vægt i. Men ja, det betyder så, at jeg også bliver nødt til at skulle at jeg skal have ændret på bordet, før jeg kan sætte skærmen op. Så det skal jeg lige have lavet. Jeg skal bare lige det, fordi bordpladerne bagpå hænger fast med hængsler. Så det, der skal ske, det er, at jeg bare lige skal flytte skruehullerne på den ene bordplade, så den 1,6 cm eller sådan noget, så der er plads. Lidt øve, det er lidt besværligt, men hey. Alternativet er at få et helt nyt bord. Det er jeg ikke helt interesseret i. Det er et rigtig, rigtig godt bord, der er her. Jeg kan rigtig godt lide. Så har vi stangen. Den vejer faktisk ingenting i forhold til, hvad der meget den vejer. Og nice, der er cable management i, så du kan sætte HDMI-kablerne op igennem her. Unpacking instructions. Du kan se alle de forskellige ting, der følger med og sådan noget. Hvordan det hele det skal fixes. Det ser jo rigtig, rigtig avanceret ud, hva? Lad os lige åbne op for de andre dele og lige kigge på dem. Hvad var der i den her? Hvad var det, der var i den her? Var det den? Ellers så var det bare en spacer. Tænk lige sådan lidt, der mangler ikke noget, vel? Fanden var surt. Så nu har jeg endelig fået det, så skulle jeg aflevere det tilbage. Hvis nu der manglede et eller andet. Den her må næsten være de der vertikale. Bare, det er det også. Det er selv dem, som skærmene kommer til at køre på. Kan se, det er også noget, der er noget hæftigt. Kan også mærkes, de vejer nok tæt på 1 kilo stykke. Og det er så lavet til at blive monteret på. Og kan se, de buer en lille smule, hvilket er nice. Så betyder det også, at skærmene nemmere at bue naturligt. Men selve mountsene derovre gør også, at de kan bue. Så vi kan vist håndtere det rimelig meget, som vi har lyst til. Vi kan godt få dem til at ligge helt lige, hvis det er det, vi vil, nærmest. Godt. Så lad os se det sidste her. Det er nok skruer og ja, det er jeg sgu ret i. Det her er en VESA-mount. Det hedder det, så det er ikke noget, jeg bare finder på. Nå, det er ellers nice nok, det er sådan noget, til du bare kan skrue den på den måde. Et VESA-mount er bare et standard måde at montere skærme, tv og så videre på vægge og sådan noget. Og det er egentlig bare, at der er på den her, lige præcis min skærm, der skal vi bruge dem her. Der er 10 cm mellem hvert hul. Det er egentlig bare det. Det er bare en firkant med det. Det er mega simpelt, men det er nice, det er standard. Og det er dem, der skal skrues på skærmene, så de kan sættes over på skinnen.
Her har vi selve den her. Jamen, jeg tror, det er delen, vi skal sætte ind i foden, for at kunne sætte skinnerne på, som så skal skrues fast på. Oh shit, her har vi en hel kollektion af diverse ting. Det ser jo helt avanceret ud. Hvor vi lige finder ud af, hvordan vi sætter sammen. Endnu en VC-mount. Jeg regner lidt med så, at de her to, de hører sammen. Den her skal sidde ind i den her, og så sidder den fast på foden der. Og så den her. Nå, okay, det er sådan en, så den kommer til at se pænere ud. Og den her, den skal så klippes fast til de her dele her. Så skærmen i midten står fast på det. Så det er noget af en noget af et samlesæt, men det er sgu sjovt nok at samle. Jeg kan godt lide sådan noget her. Det er sjovt at sidde og samle sådan nogle ting her selv. Så ja, nice. På ens problem er selvfølgelig bare, at det er lidt en dum idé at begynde at samle det, før mit bord kan ligesom håndtere det her. Så jeg skal have flyttet den bordplade først, før jeg kan gøre, før jeg kan samle det hele. Så ja, det er så lidt træls, jeg skal det. Det vil jeg ellers gerne. Jeg vil ellers gerne en gang nu. Men så må jeg lige finde ud af, hvordan jeg gør det. Altså, jeg ved godt, hvordan jeg gør det, men jeg skal bare lige have gjort det, fordi det er alligevel ikke helt urisikabelt, hvis nu du sidder og skruer skruerne forkert i eller sådan noget, så har du sådan en helt vildt skævt bord eller sådan noget. Det vil ikke være særlig fedt. Så ja, lige 2 sekunder, så får jeg lige fikset bordet og så videre, og så kommer jeg tilbage, når det er tid til at få stillet det her op og få gjort det klar. Så det var lidt hårdt, men nu er det blevet ændret. Som man nok kan se her på størrelsen af den her plade, så var det kun omkring 30 cm. Ja, der var faktisk præcis 30 cm. Det er for lidt til foden, så den kunne ikke være der, så jeg har været nede under, fået boret nogle nye huller i den her plade, så den kunne flyttes en lille smule til højre. Og ja, den står fint fast igen. Så skulle jeg også lige tage den her lille, der var sådan en liste, der lå herinde. Den har jeg fået fjernet, og nu har vi den her, som faktisk står rigtig godt der. Så nu er selve stedet, hvor foden her skal være, den er klar. Så ja, nu har vi faktisk mulighed for at begynde med, med at samle selve standeren og så videre. Så ja, lad os da begynde på det. Det bliver noget af et projekt. Så ja, jeg regner med, jeg filmer det, men jeg regner vel med, at jeg, hvad det hedder, fast forwarder det i stedet for, så jeg ikke skal sidde og kede jer med at sidde og se, at jeg sidder og skruer sådan en her stander sammen. Så ja, lige 2 sekunder. Så er det blevet tid til at samle det. Jeg har fået gjort det lidt mere rent over ved bordet og så videre. Og jeg har lige skinnet den her en lille kort hurtigt, men det skader ikke at læse sådan noget. Altså, normalt læser jeg aldrig instruktioner og sådan noget, men når det er sådan noget her, så gør det ikke noget lige at være lidt, lidt opmærksom på, hvad det er, man har gang i, så man ikke sidder og roder med det alt for meget. Og det mere, man kan se. Den kan nemlig også monteres til, hvis du laver et hul igennem bordet, så kan du montere stokken kun med det. Men vi bruger foden i det her tilfælde her. Så ja, det skal vi så have brugt. Og det nice er, at der står det hele med, hvilke skruer der er og sådan noget der. Så det bliver rigtig nemt, tror jeg da. Håber jeg da. Så ja, jeg ved ikke, hvor meget om jeg kommer til at speede op i det her og sådan noget. Alt for meget. Måske hvis det er noget, der bliver alt for kedeligt at sidde og se på. Men lige nu vil jeg prøve at holde det hele lidt mere live. Så her har vi den dejlige stok her. Hør, det er værd at køre metallet. Man kan bare se det der. På lidt sådan en svejsning her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det ser bare grimt ud. Jeg kan godt forstå, hvorfor de giver et stykke plastik til at ligge over med. Der er nemlig den her, som er en lille dekorativ del, man kan sætte på, så vi ikke skal sidde og kigge på den der svejsning dernede. Så her har vi de forskellige skruer.
Vi skal bruge den her til at sætte den fast. Det her, som hedder J på tegningen. Jeg ser på, at mine skruetrækker jeg har her, de er helt fine. Det er det. Ja, de skal bare sidde på direkte. Og det var en, der spurgte sådan lidt, hvordan jeg havde tænkt mig at stille alle skærmene, når jeg kun havde, når jeg havde det der hul i midten. Og det er sådan lidt, ja selvfølgelig. Altså, hvis jeg havde købt... Selvfølgelig ville det være nice at købe tre skærme, men selvfølgelig gør det endnu mere nice, at du har en ordentlig standard til det. Det her det er jo noget... Det her det er jo noget, du virkelig kan se, der er altså lidt mere... Det ligner noget, der er lidt kvalitet i det her. Det skal det også gerne være til 1500 kroner. Der skal det sgu gerne være... Rimelig godt. Sådan her. Sådan der. Så ser det lidt pænt ud, ikke? Det, der så skal gøres nu, det er, at vi skal samle armen. Og det er dem her. Så de skal... sætte sammen de her to arme. Og det skal vi gøre det første frem, og skal vi lige pakke den op. Ups, du skal ikke sidde og smadre den. Det skulle være lidt synd, når jeg begyndte at riste og sådan noget. Så. Så her har vi armene, og kan se, de er dejligt kurvede, hvilket jeg også jeg håbede lidt på, at de var så kurvede, som de er. Det er rigtig dejligt, for det betyder, at skærmene kommer til at være kurvede og kommer til at give et rigtig fedt billede til en. Så her har vi de to kurvede arme, og de skal kombineres med de to plader, jeg snakkede om i starten. Den her, gætter jeg på, er det ikke? E og F. Yes, det er det, og vi skal også bruge nogle G, og vi skal bruge nogle H. H, det er washers, altså spændeskiver, og G, det er bolte. Så det er dem, vi skal bruge til at montere det her sammen. Hvad er det her? Er det posen med... Jeg vil gætte på, at det her, det må være den. Det er det, for der er ikke andre muligheder. Så det her, det er den, vi skal bruge til at samle armen med. Okay, tag lyset, der bliver lidt mere lyst herinde. Så vi flytter lige foden. Så vi kunne i gang med at arbejde på selve armen. Så her har vi den. Den her, og de skal så sættes sammen. Og de her bolde skal så have en spændeskive på. Og vi har så nogle wrenches hernede, som der er fulgt med også. Der er Allen key wrench. Draconøgle, tror jeg man kalder det på dansk. Dem har vi godt nok nogen af i sig selv. Men jeg har jo ikke nogen jeg selv ejer, så det er meget nice. Så det der skal gøres ser ret simpelt ud. De her skal som sagt ligge oven i hinanden. Så vi ser at jeg vender den her en rigtig måde. For den kan vist vendes på to måder den her. Hvilken vej vender de den? Det er sgu svært at se. De vender den sådan her. Tror jeg. Ellers så bliver det sgu lidt træls. Okay, det er sådan, at den skal vende. Og så skal armene så ind her i, og så skal de skrues fast.
Så vi tager den ene arm, sætter på. Sætter vi... Kan vi det? Jeg ved ikke, om vi begge to skal gøres på samme tid. Jeg ved ikke, om vi kan. Hvis nu skal vi sætte den her. Lige hurtigt på, om den her så også kan komme i. Så. Altså, nu begynder den her vinge her agtige noget at forme sig. Og så er det bare lige at få skruet de sidste af dem her i. Og så kan jeg lige kunne se ind i. Godt, det kom af. I kan vel godt se, hvad jeg laver, ikke? Godt. Så er selve armen her færdig. Den skal så monteres på på hvad det hedder, selve foden nu. Og her om bagpå skal vi også have nogle små kabelklips, som der ligger her også i alle delene. Og man kan også bare se her, det er fordi, hvis nu man ønsker, så kan man sætte den fast igennem bordet. Så vil man sætte den fast med den her lange bold, så kan man godt se, der er noget, der skal virkelig noget til at holde det her godt op. Så vi sætter de her små wire clips på. Så skal vi se, hvilken vej vi vender. Den her, det er sådan her. Så det skal lige sættes på. Det er sgu svært, det ser ud til. Sådan der. Og det er så bare til, at man kan holde de stive ledninger, der så er. Så det kommer til at se lidt pænere ud, det hele. Så er det, hvad det skal bruges til at sætte den fast med, det er en, der hedder T. T. Det er sådan små nogle. Okay, det er den her. Sådan her. Det er dem her. Den er lille. Den er større, den her jeg skal bruge. Dem her, og det skal så bruges til at sætte den her fast på. Og efter det, så skal vi begynde at sætte de der VESA-mounts på, på selve skærmene, så vi bagefter kan slide dem over på den her. Så nu skal den her samles sammen med foden. Og den skal så sættes fast til den højde, som vi gerne vil have. Så spørgsmålet er, om jeg lige skal tage den over til mit bord, så jeg lige kan se, hvor høj jeg gerne vil have skærmene oppe. Gør vi lige sådan her. Så kan vi lige se, hvilket hul der den skal være i. Hmm.
jeg tror, det er fint nok, hvis den kommer til at være i... I de her huller, eller de her huller. Vi kan altid ændre det. Det er så bare besværligt at ændre. Så. Nu kommer jeg i tanke om noget. Den går ind her. Der er der et hul til at sætte kabler op igennem. Og så kommer kablerne op her, okay? Så er selve standeren faktisk færdig. Den er faktisk. Og det næste, det er bare at få skruet skærmene på. Så jeg tror, jeg vil prøve at flytte den her over og stå, så den ikke står herovre. Så. Det ser allerede mega lækkert ud der. Det ser vold lækkert ud. Så nu skal vi egentlig bare have skruet skærmene klar. Fordi det er faktisk noget af det sidste. Fordi de andre skruer her, de der, de er til noget helt andet. De er til... Hvad er de til helt præcis, de skruer? Jeg er ikke helt sikker, hvorfor det er, de mener, jeg skal bruge. Der er nogle af dem, hvor der kun er to skruer, nemlig. Og hvad det helt præcist er, de skal bruges til. Det er, jeg lige står og lige kigger på, hvad det... Jeg kan ikke se dem på instruktionerne, nemlig. Ja, det er sådan et problem, når man ligesom har nogen, hvor man egentlig ikke har nogen anelse om, hvad de egentlig er til, men de er der bare. Okay, M4, X16 bolte. Okay. M4, X16 bolte, det hedder V. Okay, det er den, man så, man skal sidde i dem her et sted. Selve de her mounts, lige kig. Der er der vist en eller anden måde. Og prøv så. De kan sådan drejes rundt og sådan noget. Perfekt. Hey, mærkelig ting. Man vil kunne dreje skærmene faktisk også. Okay, det er lidt sejt. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er for en, et sted, den bold ville skulle være. Det finder vi vel ud af. Det ligner jeg ikke lige se, hvor det er, de snakker om. For sådan... Hvor? Det ligner, det er den her, de snakker om. Den, der er her. Som så skal sættes fast eller sådan noget. Jeg er ikke lige sikker på, hvad de 100% vil have, skal gøre der. Ideen er selvfølgelig nok, at den her dims her, at den kan så tages af og på og sådan noget jo, så man... Så den her mounting, den kan tages af, vel? I guess, det vil give mening, vil jeg da sige. Og den sidder fast med mange skruer. Jeg er ikke helt sikker på, hvor det helt præcis er, at den skrue skal være, men det finder vi vel ud af. Okay, lad os prøve at få sat midterskærmen på og se, hvordan den ser ud.
Det er vist den, der skal sættes fast med den skrue der. Ja, det giver mening. Det giver meget mening. Den her er den, der skal have de to skruer. Så her har vi pladen til den. Og den har sådan en dejlig fin kop, der kan bevæges rundt. Så vi kan det er faktisk nice. Vi kan faktisk, hvis jeg vil, kan jeg faktisk dreje alle skærmene, så de står den modsatte vej op. Men så har vi mounted her. Og skal vi lige se her, hvordan at vi skal sætte den i 100%. 2 sekunder, jeg kigger lige på standeren. Okay, det er sådan der. Så har vi den, så skal vi sætte den på en skærm. Og det betyder, at vi så skal i gang med lige at have fat i den. Kan vi lige rydde lidt op her. Der skulle lidt meget rundt efterhånden. Altså, der kommer endnu mere rod lige om lidt. Fordi nu kommer der også snart de der... kommer snart skærmen, jeg også skal pakke op. Vi tager den midterste skærm i forvejen. Eller først hedder det. Så jeg zoomer over her. Der står skærmen nemlig. Og det er den, jeg allerede har pakket op i forvejen. Den står lige her. Og det er nice, de er flade bagpå, så det er rigtig, rigtig fint. Og det vi så skal gøre, det er først fremse den her fod af, og den vil jeg så gerne gemme, de her fødder her. Sådan i tilfælde af, at man nogensinde skulle få brug for dem igen, det med, at man ved aldrig. Så det er jo nice nok at have de her fødder her endnu. Så skal vi tage den her op, og så skal vi vel gøre det her. On. Sådan her. Og så burde den her fod komme ud på en eller anden måde. Nu når vi har fjernet skruerne. Det gør den også. Den går bare ud lige så fint. Den er nice ved den her skærm. Den er designet præcis specifikt efter at kunne sættes på sådan noget her. Den er meget, det er der også noget, de reklamerer meget med den her skærm. Så det er rigtig fint med det. Og hvis vi er heldige, så kan jeg lige skrue skruen i igen. Kan vi det? Nej, så skal de skrues i her. Og grunden til at gøre det er for at være sikker på, at jeg ikke mister dem. Fordi det er sgu surt at miste fødderne til skærme og sådan noget der. Det koster nogle 100 kroner, hvis du mister dem, så... Altså, du skal lige pludselig bruge dem igen. Så dem må jeg lige ligge, må jeg få lagt et eller andet sted, som jeg ved, hvor de er henne i fremtiden. Godt. Så det, der så skal ske nu, det er, at vi tager de her små cover i. Det er sgu lidt nice, det her cover her, det er det sådan kan ligge og sådan gør den lidt pænere bagpå. Så det vi skal gøre nu, det er ret simpelt. Vi skal skrue pladen her på. Og den skruer vi på. Det er egentlig lige meget, hvordan vi skruer den på faktisk. Den skal så skrues på her. Så skal vi så lige have fat i nogle af delene her. Jeg skal virkelig have lavet en pose, hvor alle de her ting kommer til at ligge i, så de ikke bliver væk. Og der er lidt af værd, at jeg skruer det, fordi hvis nu man har en skærm, der er kurvet bagpå, så er der også mulighed for at montere dem. Men det har jeg ikke. Jeg har skærme, der er helt flade. Så det skal bare sættes på med de små skruer herovre. Jeg håber, I kan se. Jeg tror ikke, det er med en skrue til. Det vil ligne det. Det er det, fordi det er det eneste skruer, der er tilbage.
Så. Og det er egentlig det, der skal gøres ved de andre to skærme også. Så skal fødderne også tages af, og den her, de her mounting og mounting ting her, de skal sættes på. Så har vi sat den på, og så vil jeg sætte den over. Vil jeg nu gå over og sætte den på foden, og efter jeg sætter den på, så vil jeg tage de sidste to skærme uden at optage dem, fordi ellers bliver det sgu lidt kedeligt, for jeg sidder og ser på. Ja, fordi nu har jeg har allerede bestemt mig lidt for ikke at fast forward det. Det ved I så allerede nu, når I har set det her. I ved jo det godt, I kan jo se, at Robin stråler ikke i det. Men det er fordi, at jeg tænkte, det er sgu underholdende nok at se på, I guess. Der sker en del. Så, yes. Jeg smutter lige over for at sætte skærmen på. Så der har vi standardfoden, som der står der. Kan I se, den ser, det ser godt nok dejligt stort ud. Og så skal vi bare have skærmen med over. Vi skruer den her. Og den her skulle vi bare lige slides på sådan her. Og de kan så køres rundt og sådan noget der, som I nok så. Så den skal lige skrues fast. Så vi er sikre på, at den ikke flyver nogen steder. Og det er det, som de to ekstra skruer var til, det er fordi de andre har allerede skruerne i forvejen. Det har den her ikke. Så står det her endelig. I så så ikke andet, end jeg satte skærmene på mountsene. Der var lidt mere hulmhej at lave med det bagefter. Også det at få alle kablerne i og sådan noget. Hold da op, det var besværligt. Især fordi, at jeg kan ikke se selve stikken, fordi stikken går nedad, så jeg skal bare sådan ligge under skærmen og prøve at få fat i stikket. Jeg kan se lige nu, der er det lidt grimme kabler her, men altså, den er lavet originalt til, at du tager kablerne op igennem den her. Det vil jeg ikke gøre. Derimod vil jeg bare tage nogle strips og stripse dem fast langs den her, så vil det tage meget af kablerne væk. Herovre, der har jeg et strømkabel. Jeg har dog lidt for kort. Og skærmstikket er også for kort til at kunne nå igennem og blive lidt pænere. Så hvis jeg gør det pænere, den der skærm, så skal jeg købe et nyt kabel til den. Der vil være lidt ligesom det der HDMI-kabel. Det var lige lidt for langt, man kunne se. Her. Der er intet under, fordi alle kablerne går ind om bag ved skærmene, hvilket ser rigtig fedt ud. Lige nu er de ikke nær så, hvad kan man sige, buede, men det er noget, jeg selv kan lave. Du laver det 100% selv efter, hvor meget du tager dem frem og tilbage, og hvordan du bøjer dem osv. Så ja, skal vi prøve at tænde for det her, og se om det virker? Jeg har ikke tændt for det nu, det står kun tændt selv ved skærmene. Nej, I se, den kommer rigtig derovre. Silly computer, den skal ikke starte op på den skærm. Det er jo ikke skærm 1. Ej. Eller jo, det er det så officielt nok, fordi jeg tror, at computer ser HDMI 1. Eller DisplayPort 1 som den første. Godt se, den midterste skærm er blevet... Okay, hvis den har opdaget det perfekt, så vil jeg sige, wow. Og de er nok lidt forskellige lige nu, skærmene. Fordi den her har jeg ændret en lille smule på indstillingen, og jeg har slået lidt ned for lysstyrken og sådan noget. Men lad os prøve at se screen resolution. Godt, så skal det lige ændres lidt. Den her står i midten. Sådan her. Og nu burde det gerne være sådan, at hvis vi kører herover. Yes. Så vi kan nemlig køre imellem vinduerne. Eller imellem skærmene. Ej, men det... Oha. Det eneste, den skal lige bøjes lidt mere. Det skal den der også. Jeg skal lige have dem bøjet lidt mere hen mod hinanden. Men ellers, så ser det her jo tårnfedt ud. Lige prøv at se, hvis vi lige... For eksempel nok, kunne se. Der er altså plads, der vil noget.
Hvis vi lige prøver at se, om det her tilfældigvis bare lige out the box bare virker uden at gøre noget avanceret. Skal vi have slukket for Chrome, så det starter op i baggrunden. Også 11 core, det er mit keyboards ting, jeg ved ikke lige hvorfor at vi skal have den. Okay, fordi nu vil jeg prøve at sætte et surround display op, I guess, lige for at se om det virker. Og vi er connected alle sammen. Lad os se om den bliver sort skærm igen, den har jeg før oplevet nemlig. Jeg ved ikke om det er et driver issue jeg har. Nej. Prøv at se her. Oh yeah! Oh yeah! Bemærk en ting. Det her er én skærm lige nu. Lige nu opfører det her så som én skærm, går simpelthen min baggrund er blevet strukket ud. Og så kan man så også sige, om man vil have sådan, så at de her kanter bliver kompenseret for. No use standard resolution. Eller, yes. Så skal man finde ud af, hvor meget der skal gøres for at få de her to roads til at mødes. Så det ligner som om, at der slet ikke er nogen rammer. Så lad os prøve at se. Ja, de er jo lige store næsten. Så vil den lave nogle opløsninger nu, som der vil passe med rammerne. Det kaldes bezel compensation. Vi ser om der sker noget. Det gør der. Og vi kan se, der er en masse forskellige opløsninger nu. Skal vi lige prøve? Bare lige, nu når vi alligevel lige har det her op at køre, ikke? Så prøver vi lige at starte Team Fortress 2 op. Og prøve at se, hvordan det ser ud på det her. Selvfølgelig, det bliver ikke noget gameplay video eller noget som helst, men det bliver sådan noget, kan I ligesom se, hvor awesome det er, det kunne være. Den er bare helt forstrukken. Så lad os prøve at se, nu er spillet selvfølgelig sat til kun at spytte lav opløsning op, eller en skærms opløsning, så lad os prøve at se, når vi sætter den op til at spytte mere ud. Grunden til at tage Team Fortress, det er fordi, det er en af de spil, jeg regner med, mit grafikkort er stærkt nok til at kunne trække i den her langt højere opløsning. Så den der skal tage. Spændende, den her kan holde til det. Min ja, jeg kan se, der er kommet et billede på herover og herover også. Oh yeah. Oh yeah. Så lad os lige prøve bare at få sjov. Jeg ved ikke, skal vi bare prøve at gå ind på en random server? Bare lige at se. Og man kan se, det ligner virkelig som om det er et stort billede, på grund af den måde, at den har en større opløsning, end den egentlig viser. Det trækker mere på grafikkortet, ja, men til gengæld så vil det så føles mere komplet. Og med de skærme her lige nu, der står det som sagt, som nok kan se, ikke helt lige. Eller ikke helt lige, de står faktisk ret lige oven på hinanden. De skal ændres en lille smule, sådan noget netpikkeri, det tager 100 år at lave ordentligt. Vi skal selvfølgelig lige bukke lidt mere, så billedet bliver lidt mere snurret rundt, hvad kan man sige. Så lad os lige prøve at stille kameraet herover. Så prøv at se. Nu skal vi lige prøve at se her. Så vil sige, det er ikke alle spil, der er lavet perfekt til at kunne køre på sådan en stor skærm her. Prøv at se. Lige her, jeg ved ikke, hvad jeg skal vise der. Lykkes det? Sådan her, så kan man stadig se en lille smule, og så kan I få et lille billede af, hvor stort det her egentlig er. Og jeg sidder rimelig mærkeligt lige nu, fordi jeg sidder sådan ret langt væk. Så det ikke bliver sådan et se mig billede. Har vi allerede den første glitch der? Jeg kan lige bare fejle helt vildt det at løbe efter ham. Kom her. Nej. Okay, jamen der fik vi en spy. Tilfældigvis. Okay, det er lidt nice der. Man kan sådan se, hvad der sker ude i siden.
Oh yeah, det ville være nice. Især hvis jeg sad ordentligt ved det. Lige nu sidder jeg jo bare lidt random ved det, fordi jeg er jo ikke rigtig... Jeg vil ikke sidde foran, så man ikke kan se, hvad fanden jeg laver. Oh shit! Det eneste nederne, jeg kan ikke se, hvor meget liv jeg har, men det burde jeg kunne, der burde være nogen, der har lavet en hot, så man kan... Så ens information ikke står over på den skærm. Lige nu står det over derovre, hvor mange liv jeg har. Eller hvor meget liv jeg har og sådan noget. Det er sådan lidt upraktisk, men det burde være nogen, der har lavet. Hej Spy. Jamen, han er så nok Dead Ringer anyway, så han kommer tilbage. Nå, nu skal det her ikke blive til en let's play eller gameplay af Team Fortress, men det var jo meningen som bare lige at vise, at hey, prøv lige at se, det virker altså godt, og min grafik går godt klare det. Jeg får 220 fps lige nu. Jeg ved godt, det er Team Fortress. Det er ikke Crysis 3 det her, eller sådan noget shit. Det er et mindre spil. Men at det kører så godt, er faktisk overraskende. Jeg regnede med, at det ville lag meget endda. Jeg regnede med, at jeg nærmest var tvunget til at købe et større grafikkort, på grund af, hvis jeg skulle spille med alle tre skærme på én gang. Men det ser ikke ud til, at jeg behøves. Det ser ud til at virke rigtig, rigtig godt, faktisk. Der er ingen lag whatsoever på det her. Så ja, for 4.000 kroner og et GTX 760, jamen, så har du faktisk Surround Gaming. Jeg glæder mig meget til at prøve det med Titanfall også. Det bliver rigtig sjovt. Nå, du døde jeg så, men 6 killstreak virker nice nok. Awesome, jeg skal bare lige have fundet en hot, der gør, at det hele ryger sammen på den midterste skærm. Al informationen og sådan noget, ellers er det rigtig fedt. Så ja, fuck ja, yeah, det er fandme awesome det her. Så jeg vil gerne sige rigtig, rigtig mange tak for at se med. Og ja, ellers vil jeg bare tage os med, og ja, see ya.